Overskud på vores mobilkunder er faldet til 2 milliarder. Vi er simpelthen blevet for flinke. Hvad gør vi? Måske skulle vi give nogle små tal en drejning. Det koster jo så forbandet lidt at sende en regning. En regning? Ja, det lyder godt. Ja, og de fleste betaler jo pænt, når vi spørger. Og alle dem, der alligevel ikke gør, kan aldrig bevise, det ikke var dem, der har ringet til Arnaldo. Det hver dag klokken 5. Yeah! Og hvis de så klager over, den er for dyr, så får de prompte en ryk og genbyr. De kan klage så vildt og så tosset de vil. Vi sender dem bare en regning til. Velkommen på Forsiden. Find dig i Ekstrabladet, eller find dig i hvad som helst.